mediernes rolle over for politikerne og befolkningen. I den vestlige verden, der lægges der stor vægt på, at ytringsfriheden skal være grundlaget for mediernes arbejde. Dette er også skrevet ind i grundloven. Derudover, udover vores grundlov, der har medierne 3 opgaver. Den første opgave handler om, at medierne skal levere neutrale informationer om relevante forhold og begivenheder. Det vil sige, at de skal være sagelige i deres præsentationer over for borgerne i nyhederne. Det vil sige, at de skal ikke være formelle i deres sprog, de skal være mere almindelige i sproget. Deres anden opgave, den handler om at formidle meninger og holdninger fra alle sider i det politiske liv, så at alle borgerne de forstår, hvad der vil foregå. Og det vil sige også, at de skal forklare alle meningerne og holdningerne, så stort set næsten hver enkelte individ vil kunne forstå, hvad der bliver sagt. Deres tredje og sidste opgave, den handler om, at de er lidt vores vagthund på den måde, hvis man kan sige det sådan. Altså, medierne de bliver kaldt den 4. statsmagt på grund af den her opgave, de har. Det gør den, fordi at de skal sørge for, at de 3 statsmagter, de ikke snyder borgerne, og de skal sørge for, at de 3 statsmagter ikke udsætter vores borgere for magtmisbrug. Figuren, som der bliver vist på billedet, den hedder figur 8,4, og den viser mediernes rolle, og den viser krav til medierne. I den første, der hedder det civil forum, og det er, at politikernes talerør ligesom kan komme igennem der, fordi at det er der, politikerne kan komme i kontakt med os på, og de kan komme i kontakt med borgerne på den måde. Og så skal medierne også sørge for, at der er en balance i dækningen af de politiske emner. Der må ikke være venstreorienterede emner kun, og der må heller ikke kun være højreorienterede emner. Der skal være en fin balance imellem de 2 ting, så der ikke bliver dannet en mening i blandt alle de her nyheder, der kommer frem. Det hele skal foregå neutralt. Mobiliserede agenter, det er lidt ligesom vores opgave 2. Altså, medierne, de skal gennemgå nogle nyheder, og de skal gennemgå dem på den måde, så vi forstår dem. Og derudover så skal de også igennem nyheder og andre sociale medier, altså Facebook og Twitter og Instagram og alle de der ting, der skal de prøve at formatere vores viden om politik. Og så skal de prøve at øge vores interesse og deltagelse i demokratiske processer. En vagthund, det er også en medies rolle, og det er fordi, at medierne de skal give en kritisk og grundig dækning af meget vigtige emner, som kan være magtmisbrug eller offentlige skandaler. Og det skal det være, fordi det er ikke det, borgerne de skal udsættes for. Det er ikke det, de har valgt politikerne til. Så derfor der skal der være en meget klar linje på det, at det skal der bare ikke være noget af. Medierne de har 3 modeller, de kan gå efter for at komme i kontakt med borgerne på. Og der er 1-trinsmodellen, som bliver kaldt kanyleteorien. Og den kan man se på som om, at medierne de sådan hjernevasker borgerne ved at fortælle en enkelt nyhed, og så borgerne de skal bare tro på den 100%, og så skal de ikke stille spørgsmålstegn. Og hvis man skal forklare det mere billedligt, så skal du forestille dig, at medierne de står med en kæmpe kanyle, og så den der kanyle den bliver presset ned i hovedet på befolkningen, og så skal den bare presses igennem, fordi så presses nyheden ind i hjernen på folk, og så tror de kun på det, fordi det er det eneste, de har fået presset ind i hjernen. 2-trinsmodellen, det er når man hører en nyhed sekundært. Det er, hvis jeg hører en nyhed fra min mor, som har læst den i en avis, så har jeg fået en nyhed at vide sekundært, og så er det 2-trinsmodellen, der er i gang. Anvendelsesmodellen derimod, der kan medierne ikke gøre ret meget, fordi anvendelsesmodellen, det er når modtagerne selv vælger, hvad det er, de vil læse, og hvad de vil tro på. Og det er lidt, fordi de vælger kun de ting, der er relevante over for dem. De vælger ikke ting, der er relevante over for deres nabo, eller for deres søster, eller bror for den sags skyld. De vælger kun ting, der er relevante for dem. Medialisering. Medialisering, det er et udtryk for, hvordan medierne nyhedskriterier og arbejdsformer, de presser politikerne, sådan så alt indhold sådan
delvist bliver bestemt af vores medier. Generelt for medialisering, der er de 3 grundregler. Den første grundregel, den hedder forenkling, og det er, når tingene de bliver sagt meget kort og overfladisk. Det kan skyldes 2 forskellige ting. Det kan være for lidt sendetid eller spalteplads, og så kan det være for at sikre sig, at de fleste modtagere, de ved, hvad nyheden den drejer sig om. Derudover så er der en enkelt lille bivirkning ved det, og det er de politikere, som kan svare kort på komplicerede spørgsmål, og som kan kommunikere på en forståelig måde. De kan meget nemmere komme til ord i medierne, end de politikere, som har lidt sværere ved at forkorte deres svar ned. Vægt på identifikationsfaktoren, det betyder, at højtstående personer, de kommer nemt ind i nyhederne, og hvis der er slag om statsministerne eller præsidenter, kommer de i medierne lige meget ved. Fordi at så viser medierne lidt til borgerne, at en statsminister eller en præsident, de er ikke perfekte mennesker, de er ikke de ideelle mennesker, som folk de snakker om. Altså, sagen om Helle Thorning-Schmidts mand, det var ikke engang Helle Thorning-Schmidt, men det var hendes mand, der var blevet sigtet for snyderi i skat. Men alligevel kom det frem, fordi det var hendes mand. Havde det været en hvilken som helst anden borgers mand, der havde snydt i skat, så var det ikke kommet i medierne, og heller ikke været lige så stort emne, som det var. Og sidst men ikke mindst, så er der polariserer og vægter sensationer højt. Det betyder, at sager, der er præget af konflikter eller uenigheder, kommer meget nemmere ind i nyhederne, end de kedelige gør. Også selvom de kedelige, de nok vil være mere væsentlige at vide. Men fordi at de kedelige og ikke har den der wow-faktor, så vil man ikke rigtig koncentrere sig om de emner, der kommer der, men man vil hellere koncentrere sig om de saftige nyheder og sladder, der kommer om politiske mennesker eller andre vigtige demokratiske ting. Politikere, der ikke er bange for et slagsmål, de kommer også meget nemmere i nyhederne end alle andre. Fordi der er lidt kød på nyheden, de er ikke bange for at sige deres mening, så de kommer direkte af, fordi hey, der er lyttere eller seere eller læsere, der vil komme på her, fordi det er spændende. Og usædvanlige begivenheder, de stryger også lige igennem medierne. Men utroskab mellem højtstående personer, det er nok noget af det, der flyver allerhurtigst ind på overskrifterne. Fordi det er sådan en normal ting at snakke om, når man er borger. Og når så en højtstående person, som normalt skulle forestille at være et perfekt ideelt menneske, er utro mod en person, de har videt deres liv til, så er det virkelig en nyhed, der er sådan lidt wow-faktor. Meget wow-faktor. Og i tv-medierne, der er det vigtigt at have billeder fra stedet, eller ting, der snakkes om, da det ligesom giver mere grundlag og et bedre grundlag for, hvorfor det er, at borgerne de sådan skal tro på, hvad det er, der bliver sagt. Og medierne, de skal kunne fortælle nyheden kort og præcist. De skal ikke komme med en lang forklaring. De skal komme med en kort, præcis, færdig forklaring. Og så skal det faktisk helst være direkte fra stedet, fordi jo tættere på du er ved selve stedet og sensationen, der er blevet snakket om, jo større chance for er der, at borgerne de tror på, hvad der bliver sagt. De danske unge demokratiske dovne. De danske unge de er blandt de mest uinteresserede mennesker inden for politik i Europa. Og vi kan heller ikke rigtig prale de danske menneskers valgdeltagelse. Det viser en ny undersøgelse foretaget af EU. Men deres dovenskab, den kan tolkes på mange forskellige måder. Jens Broen, som er ungdomsforsker ved Institut for Uddannelse og Pædagogik, altså PDU, han har en teori om, at de danske unges dovenskab, det skal tolkes som en positiv ting, nemlig en tillidserklæring til det danske demokratiske system. Og derudover så udtaler han så også, at de danske unges passivitet også er lidt overraskende, da de egentlig er ret godt klædt på til ligesom at deltage i vores politiske liv. Kun 56% af de unge mellem 18 og 30 år, de erklærer i en undersøgelse, at de kun har stemt regionalt eller nationalt inden for de 3 år. Dette tal, det er faldet for 64%, det er ret meget. Og i lande som Malta og Belgien og Italien, der er de unge langt bedre til at sætte kryds ved et valg. Altså der er over 70% af de unge i de 3 lande, som har således
deltaget i et valg inden for de 3 år, som danskerne er blevet spurgt om. Derudover så er der kun 12% af de danske unge, der vil kunne se sig selv på en politisk post, når de bliver ældre, hvor på den anden side af Øresund, der er 29% af de unge svenskere, der vil kunne se sig selv på en politisk post. Det er over dobbelt så meget. Så det er fuldstændig vanvittigt, at der er så mange i forhold til danskerne. Men grunden til, at de unge stormskab i det politiske liv, det kunne godt være, fordi Danmark, de har ikke de lige så store og problematiske problemer, som så mange af de lande, vi sammenligner os med, har. Altså, Danmark har jo ikke kæmpe økonomiske problemer, som Grækenland havde, og altså, der er ikke nogen problemer, som vil gøre skade på vores samfund, og det kunne nemlig være grunden til, at de unge ikke vil deltage i de politiske, som de gør i Belgien og Malta og sådan noget. Fordi i Belgien og Malta, der vil de unge skulle tage affære, fordi det er noget, der påvirker dem. Det gør det ikke herhjemme i Danmark. Det er nok mere voksne ting, der er problemer. Er det danske demokrati velfungerende? Både ja og nej. Altså, i en ny europæisk undersøgelse, der bliver det vist, at Danmark er det bedste demokratiske land i verden. Danmark ligger på en score på 88%, og det gør, at Danmark ligger i spidsen. Altså, vi får fulgt af Norge, Island, Sverige, Finland og Belgien. Men Danmark er som en af de eneste 6 lande, der har en score på over 80. Og vores demokrati, altså i vores demokrati, borgerne er engageret, og statens magt er indskrænket, og der er en stor gennemsnitlighed i vores beslutningsprocesser. Altså professor Ove Korsgaard fra Institut for Pædagogik, altså PDU, han foreslår stå bag den danske demokratikanon, og han mener selv, at vores barometer, som er lavet af den europæiske undersøgelse, det er bare et udslag af, at Danmark har et godt styr på de fundamentale formelle rettigheder. Og hvis vi kigger på de formelle rettigheder, så er der ikke nogen tvivl om, at Danmark vi scorer højt, da vi har en meget høj valgdeltagelse i forhold til andre lande, som USA. Professor Mark Bøllmann fra Universitetet i Zurich og professor Wolfgang Merkel fra Social Science Research Center i Berlin, de udtaler, at demokrati altid er et work in progress. Og det gør de, fordi demokrati det er aldrig noget, der bliver færdigt. Det kan ikke blive 100% færdigt, for der er altid noget, der kan laves om. Men de danske unge, de er verdensmestre i demokrati. Altså de danske unge er verdensmestre, og det skyldes især, at vores danske tradition for at tænke kritisk. De danske elever bliver undervist i at forholde sig kritisk til vedtagne værdier, og det er derfor, de har så dyb forståelse for det, end hvad andre unge har. Ove Korsgaard siger, at når man lægger elevers indsigt i demokrati og valgdeltagelse og meget lidt korruption sammen, så det er klart, at Danmark de scorer højt. Men det danske demokrati, det kan ikke kun være perfekt, fordi der er også nogle dårlige ting ved det. Der er det problem, at der muligvis er en forbindelse imellem den lovgivende magt, som er Folketinget, og den udøvende magt, som er regeringen. Og det er jo imod det, Montesquieu han havde lavet ved demokrati, for det var meningen, at alting skulle være adskilt fra hinanden. Men udover det, så ser jeg det ikke som noget dårligt i vores demokrati. Altså, det hele det er velfungerende, jeg synes ikke rigtig, der er nogen fejl på det. Men det kunne også godt være en dårlig ting, at vores unge ikke er lige så meget med i det politiske liv, som de kunne være. Og så er vores medier, de er nok egentlig også med til at forstyrre vores medier, altså til at forstyrre det hele. Fordi at hvis de ikke kommer med relevante nyheder og væsentlige nyheder, selvom de er kedelige, så er det jo svært for borgerne ligesom at kunne deltage i det. Og det kunne godt gøre lidt, at vores demokrati var lidt skidt. Men alt i alt, så er det vel et okay demokrati, vi har. Altså, vi har ikke verdens bedste politik eller demokrati, som der bliver beskrevet i vores kompendie. Men det er tæt på. Det synes jeg i hvert fald.